Vi skal jo snakke om noget meget videnskabeligt i dag. Vi skal snakke matematik, og fysik, og formler, og kemi. Er I med på det? Nej. Men rent faktisk, så er det det, vi skal tale om. Vi skal bare snakke om det på en måde, hvor det måske er lidt mere underholdende, end I er vant til, når I gør det i skolen. Vi skal nemlig snakke om stunt, og special effect, og dumt og farligt, og hvad man ellers kan bruge den slags meget, meget fornuftige ting til. Den her ligner jo rigtig vel, og man kan også lave dem til de gennemsigtige i øvrigt. Jeg har en anden en her, den kan vi bruge i dag. Vi viser den. Så det ligner fuldstændig rigtig glas, så det behøver ikke at være grønt. Det kan være lige den farve, man gerne vil. Og nu er vinflaskerne der tit grønne, så derfor så er den grøn, den her, vi skal prøve nu. Den ligner, og der kan også være vin i, og man klister selvfølgelig et etiket på, så den ligner rigtigt, når man skal bruge den. Men den er meget lettere end en rigtig flaske. Rigtig glas. Og det er en god idé, fordi ellers ville det gøre rigtig ondt at få den i hovedet. I forvejen kan det godt gøre lidt ondt at få den i hovedet. Så når det er børn, så plejer jeg selv at få den i hovedet. Når man slår med den, så skal man passe på, at man ikke holder godt fast i den, faktisk. Fordi hvis du holder alt for godt fast i den, så går den simpelthen i stykker, at du holder godt fast i den. Så kan du knuse den som ingenting. Man skal også lige holde fingeren sådan lidt op ad den der. Fordi ellers så sker det, når du gør sådan her. Så ryger den bare op bag ved skulderen på dig. Så falder den ned på gulvet. Hvor hårdt? Ja. Ja. Det vi har stående herovre, det er det, der hedder en gaswoofer. Gaswoofer? Ja. En gaswoofer, det er en slags hund. Det bliver også kaldt hunden. Eller Tom Cruise. Fordi det er en lille tyk sag, som ikke bevæger sig særlig meget. Men for at se, hvad den kan, der skal I lige stille jer der, hvor du står. I står helt rigtigt sted. Så alle sammen lige stille jer herovre. Så viser vi lige først, hvad den duer til, inden vi springer Magnus i luften med den, ikke? Ja! Fiona, du tænder ned. 3, 2, 1. Prøv at se, hvor der er gjort det driner. Det er det her, man også bruger, når man skal have ild i hele kroppen, selvfølgelig. Så smører man det bare ud over det hele, ikke? Kom herover. Er I klar alle sammen? Ja. Så kører vi. Værsgo, bevæg dig. Bevæg dig hurtigere, som om der er ild i dig. Der er jo ild. Vildt op med at starte. Ja, godt. Så stopper vi den. Det var rigtig, rigtig flot. Så gør vi sådan. Og så gør vi sådan. Smider bare rundt. Nej. Sådan. Det er lige så sjovt. Ja, nu var det lige så sjovt, men lige pludselig er det ikke sjovt mere. Så skal man have noget op i hovedet. Og der bruger vi det her. En meget, meget, meget speciel slags, meget, meget dyr ting. Så man kun kan købe i nogle meget fine bombebutikker. Det hedder Cornflakes. Cornflakes er rigtig godt til det her. Fordi det flyver op i luften til alle sider, og det er ikke ret farligt at få cornflakes i hovedet, vel? Vi putter også lidt mel i, skal vi ikke gøre det? Nej, så bliver det jo Bare lige for en sikkerheds skyld. 3, 2, 1, nu!